har det her, som også kender fra filmen, Point of No Return. Ikke? Nu er vi gået ud over et sted, hvor vi ikke kan komme tilbage fra. Du kan forestille dig, at du skubber til en stol. Ikke? Så afhængig af, hvor meget du skubber eller sidder og vipper på stolen, jamen, så vil den jo gå tilbage, hvis du lader være med at skubbe mere. Men på et eller andet tidspunkt, så når du altså et punkt, ikke? Som du måske har oplevet i skolen, hvis du har siddet og tippet, ikke? Bum, så vælter den. Så uanset, hvordan du gør heroppe, så er du gået over en anden tilstand. Det er det, vi gerne skulle undgå at ske i klimaet, fordi det kan føre til nogle meget dramatiske klimaforandringer i en hastighed, som vi slet ikke er vant til. Jeg hedder Peter Ditlevsen, jeg er fysiker ved Niels Bohr Instituttet, og så er jeg leder af et stort forskningsprojekt under EU, som hedder TIPES, som handler om tipping points in the Earth system. Et tipping point, det er jo et begreb, som vi i matematikken og i fysiske systemer kan beskrive meget præcis som det, vi kalder en bifurkation. Ligesom man kommer til en landevej, og så deler den sig i to veje. Ikke? Så systemet kan ligesom gå den ene vej eller den anden vej. Og det er en bifurkation. Og den vej, vi går ud af, det er jo noget, der er styret af en eller anden parameter, der ændrer sig. Vi kan forestille os, at vi giver en påvirkning til et system. Ikke? Og når vi taler om klimasystemet, så er det jo typisk, at vi kigger på, hvor meget CO2 er der udledt til atmosfæren fra vores afbrænding af olie og kul og den slags. Og ved en eller anden givet punkt, når temperaturen stiger, så har vi påvirket det så meget, så selvom vi kunne trække CO2'en ud af atmosfæren igen, så kan vi komme over et punkt, hvor tingene faktisk tipper over til en anden tilstand. Ikke? De tipping points, som vi kigger på meget, er jo dem, vi så at sige kan identificere ud fra teorien. Ikke? Og det er typisk de tipping points, der er relateret til positive feedbacks, vi ved. Altså for eksempel isen, når den forsvinder. Der er også et tipping point i selve havstrømmen i Atlanten. Og så er vi selvfølgelig interesseret i regnskoven, som er en regnskov, der regner på sig selv. Og hvor der også er to tilstande, ikke? Hvor man kan sige, at det kan være en savanne eller det kan være en regnskov. Og det vil sige, at den her regnskov, hvis den forsvinder, som der er ved at ske i Brasilien ved afskovningen, ikke? Så kommer den ikke nødvendigvis igen, fordi den opretholder sit eget klima. Og vi har også permafrosten i de nordlige egne, når den begynder at smelte, og det er den i gang med at gøre nu, ikke? Så udledes der metan. Og yderligere ting, som vi slet ikke rigtig forstår, det er, jamen, kunne man forestille sig sådan en dominoeffekt, ikke? At hvis en del af systemet vælter, jamen, så begynder der at vælte nogle andre dele af systemet, ikke? Vi kalder det en kaskade af tipping points. Når nu vi så kigger på de store klimamodeller, som i virkeligheden er næsten som en vævesigtsmodel, hvor vi løser fysikkens ligninger i kolossale computere med millionvis af variable osv. Det er de modeller, vi bruger til at beskrive for FN's klimapanel, hvad sker der de næste 100 år med temperaturen og CO2'en er der. Og de modeller, de viser, at som CO2'en stiger, så stiger temperaturen, så at se sammen med det. Og det viser ikke nogen tipping points. Og det, vi er nervøse for, det er, jamen vi ved jo, at de er derude fra, så at sige, den her fundamentale fysisk forståelse. Ikke? Så hvorfor kan de her modeller ikke rigtig advare os om, hvor de ligger henne, de her tipping points? Ikke? Det er et stort mysterium, som vi prøver på at løse, fordi det har en jo enorm samfundsmæssig betydning. Snowball Earth er en fantastisk opdagelse. Der var faktisk to forskere tilbage i 60'erne. Stort set samtidig lavede de en simpel model af jorden til at beskrive istider. Og det vil sige, vi kigger simpelthen bare på jorden, som hvad stråler der ind af energi fra solen, hvad stråler der ud til verdensrummet, og de to ting skal være i balance. Og der er det sådan, at det, der stråler ind, der er en del af det, der bliver reflekteret tilbage til verdensrummet. Det varmer os jo ikke op. Men det afhænger af, hvor hvid planeten er. En sort planet reflekterer ikke, en hvid planet reflekterer. Ikke? Og hvidheden afhænger af, hvor meget is og skyer og sådan noget, der er på jorden. Og det afhænger igen af temperaturen. Så det vil sige, at der vil være en mulighed for, at isen bare udbredte sig og dækkede hele jorden. Godt. Så der var en bifurkation. Se, det viser der sig jo så, at det er jo slet ikke nogen model af istiderne, fordi altså isen, den lå godt nok her i Danmark, men i Sydeuropa var der jo ikke noget is, eller Afrika, eller sådan noget. Ikke? Så går det
10-15 år, så begynder geologerne at opdage, at i områder, der har været omkring ækvator for 700 millioner år siden, der er der moræner. Altså, det vil sige landskab, ligesom det danske, som er skabt af is. Det vil sige, så opdager man pludselig, jamen for 700 millioner år siden, der var jorden dækket af is. Det vil sige, nu har vi pludselig en model, der forklarer noget. Og for en videnskabsmand er det her jo fantastisk. Fordi at det her, hvis man virkelig havde troet på sin model, det er ikke bare en legetøjsmodel af en istid. Jeg tror på, at den her model, den forudsiger, at jorden kan være isdækket. Fuldstændig isdækket. Det var så vild en teori, at der var ikke nogen, der rigtig tog det alvorligt, før man rent faktisk opdagede, at det var tilfældet. Så det var i mit billede en af de største, simple klimamodeller, der faktisk har en forudsigelseskraft. Den måde, som vi som fysikere tænker på, vi kan jo godt lide at lave simple modeller. Ikke? Vi kan godt lide at forstå. Og det er jo ofte sådan med en klimamodel, den er så kompliceret, at der er ingen, der har det fulde overblik over det. Og når vi så at sige, sætter en computer til at regne et halvt år for terabytes af data, enorme mængder data ud, så har vi en beskrivelse. Der var en gammel fysiker, Laplace, der beskrev det, jamen den perfekte model af verden. Ikke? Det er jo en kopi af verden. Det er verden selv. Men der lærer vi jo ikke noget, vi reproducerer. Det kan godt være, at vi kan få svar på, hvordan den ser ud og så videre. Men som fysiker, så vil du gerne have forklaring på, hvorfor er tingene, som de er. Hvad er grunden til, at det ændrer sig sådan og sådan? Og kan jeg lave nogle forudsigelser, der er andet end bare fremskrivning? Altså ambitionen vil jo være, at hvis vi nu får en bedre forståelse af, hvad er det for eksempel de store klimamodeller, de mangler for rent faktisk at beskrive tipping points. Men der kan jo også komme en helt anden erkendelse. Der kan jo også komme den erkendelse at sige, jamen vi ved nu, at det kan vi ikke forudsige. Måske vil årsagen til en tipping være, at der er en voldsom vejrbegivenhed, der tipper det hele. Ikke? Og så er vi jo helt nede på, at vi skal forudsige vejret. Men det ved vi. Vi kun kan forudsige en uge, 10 dage frem. Ikke? Så lige pludselig ved vi, at der kan ske en katastrofe inden for 10 dage. Ikke? Altså det er jo næsten ligesom det, vi har oplevet med pandemien lige pludselig. Bum, så sker der altså noget. Det er jo det med forskning på forfronten, at jamen, altså, hvis jeg vidste på forhånd, så var det jo kedeligt, ikke?